velkommen til min nye video, den første, som, det jeg sagde med fodbold og trampolin og det der andet noget. Så jeg er i gang med sådan noget overligger, man skal prøve at ramme overligger, så man har 5 skud hver, og så skal man prøve at ramme overligger, og hvis man rammer overligger, så ja. Og hvad skal du, hvis man taber? Og hvis man taber, skal man spise mel. Ja, jeg ved godt, nej, jeg ved det. Nå, jeg ved, vi skal gøre det der challenge. Jeg er ligeglad, hvad det hedder, så... Ja. Gå i gang nu. Jeg begynder. Han Fordi jeg er gæst. Han er gæst, ja. Ja, han ramte sig over nu. Så han... Og den tror du selv på, at du skal tage der. Okay. Tag den her. Og det er for træet af, okay? Hvad så? To banditter. Ja, og så rammer jeg over også. Så Så er det mig. er det William. Han brændte. Hvad har I fundet? Vil I med, eller vil I blive? Nej, jeg vil ikke noget. Noah? Så er det for mig, godt. Jeg ved. Hvad tænker du, Noah? Vil du kunne klare at være alene med William her? Ja. Okay, Nora, du skal ikke stille den der. Du skal William, stille har den du for batteri træet. på din telefon? Hvad for noget? Har du batteri på Ja, din telefon? 100%. Hvad mangler I, hvis jeg skal stille noget frem til jer, drenge? Hest, hvad den hedder. I kan tage is, ikke? Jo. Og I kan I selv tage vand? Ja. Sagtens. Ja, og William fører Og husk 1-0 nu, du over kan mig. bare lige ringe til din mor mellem 3:30 og 4:30. Først efter 3:30. Fordi der sidder hun derinde, der kan hun ikke tage telefonen mere, så du ikke går i panik over det. Kan vi ikke aftale, at I ringer til mig også, Nora? Du ringer også bare til mig, Jo, hvis der er far, noget det skal vi nok. fra din, ikke? Far, det skal vi nok. Ja, ikke? Hej, og William fører 1-0 til det der overligger. Ja. Men ja, han er også lidt bedre end mig. Så. Ja, 2-0 til ham. Jeg er ikke så god i dag. Skyd den bare lige. Sjovt, du tager den overhovedet ikke der, hvor det skal være, og du brænder alligevel. Det er sjovt nu. For satan. Du har tabt. Men du rammer på begge to. Ja, okay, det gør jeg. Og den tror jeg sgu ikke på. Den snitter. Nej. Ej. Og forresten står du ikke der, hvor du skal stå. Det er ret sjovt, du står der, og du skal stå ved træet. Ja. Nå, William fører Men det er fint nok. 2-1. 2-1. Og han rammer ikke. Så dermed. Nora, han skal spise kanel. Eller mel hedder det. Ja. Det får jeg se nu. Prøv at se her, Nora. Kom herover. Jeg kan lige... Så gør jeg lige det her. Så kan du spise det. Og strække det. Dejligt mel på. Dejligt meget. Ja, jeg tabte, ja. Sådan. Ja, prøv at se her. Nu skal Nora spise det her, det her mel. Det er faktisk ret meget. Det var... Det må jeg leve med. Det er, fordi han fik en stor loser. Så ja, 3, 2, 1, nu. Ej, for helvede. Nora, tag noget drik, hvis du har lyst til det. Nora, tag noget drik, det hjælper. Er det dejligt? Vil du sige farvel? Farvel. Tak for denne gang. Er det ikke noget, du mangler? Husk at like og abonnere. Husk at like og abonnere. Vi ses.